Er Poul Krebs gift? Det er han. Det har været mange år. Er Poul Krebs single? Nej. Har Poul Krebs en kone? Det har han så. Hvem er Poul Krebs gift med? Jeg er gift med Ulla Krebs Bille. Hvorfor er Poul Krebs gift? Det er fordi, at han vil så gerne giftes med hans kæreste, som han elsker meget højt. Poul Krebs, hvorfor vaffeljern? Det er et godt spørgsmål. Jeg var med i Anders Breinholds nathold, og vi lavede en lille vaffeljern blues. Hvorfor er Poul Krebs død? Poul Krebs er ikke død. Poul Krebs står lige her. Jeg er spillevende. Det lover jeg.